Se på tøj. Så bare fint. Det er dræbt, det er foran mor, og de vil se på den anden bil. Det er dræbt. Det er altid byttet med det. Men det er fordi, vi kan ikke se det her fra. Er det forbenet, du kan se? Forbenet. Det er ikke været særlig stort, den her. Nej, det er også det, han sagde. Det var ikke en stor mål. Det var nok, at man kunne gå med. Manden.